Og hun ødelægger mit tøj, men det er okay. Så kommer bare flere huller i, og det ser endnu sejere ud. Nu gider du ikke bevæge dig, mens vi optager. Det er da så klassisk en kat, der gør det. Jo, kamera. Nej, så gider jeg ikke gøre noget. Det. Then we're gonna make you move. Hvor er det mange knoger? Smil til kameraet. Nej, okay. Det er jo et fantastisk kattesmil. Men du ser helt endnu, ikke? Hvordan har du lige pludselig fundet en kat? Hvad bliver de skudt? Ja. Ej, det ligner lidt trittet som baby. Og det er faktisk rigtigt. Look, she moves. Prøv at smile til kameraet. Nej. Okay. Er du helt sikker? She's a little diva, she is. Pet me, I'm cute. Lille pip. Jeg tror nok, det her det er hunden. Og så den sorte han. Så er det omvendt. Men jeg kan tjekke, om det er en hund, Mika. Hvor udefra det er. Ja. Nu er det en hund. Ja. Du er transvestit nu. Ja. Det er en hen. Ja. Det er en hen. Ej, nu flytter hun i din hånd. Ej, jeg kunne ikke klar. Mit hoved, det ligger godt der. Ja. Du var ikke flyttet din arm. Nej. Og hvis du gør, så sætter jeg kløerne i den og æder dig. En voksen. Nej, det er en kilde. Hey, nu. Er det ikke den, der hedder Pip, eller er det den anden? Det er en lille mis, Det er lille mis. Det er lille mis. Har I andre? Er det ikke din? Eller? Ja. Har I nogle flere? Ja, de har også. Ja, det er stik, så gerne vil lave en flætning, Stine. Jeg kan ikke finde ud af. Men så kan vi bytte, så kan du optage, så kan jeg flette. Ja. Det kommer til at tage meget lang video her. Au, jeg sidder på 2 telefoner. Men der er så mange frisører i Hammel, så kan man nogle tricks. Ja, det bliver man næsten nødt til. Ja. Din skæbne besat, at du skal være frisør nu. Jeg vil op. Jeg vil op. Jeg vil op. Jeg vil op. Nej, jeg vil ikke igen. Oh my god, she's adorable. Katten spiller lige her. Soft kitty, warm kitty, little ball of fur. Happy kitty, sleepy kitty, purr, purr, purr. Der er ikke nogen af jer, der kender den sang. Det er fra The Big Bang Theory. Ikke? Du finder altid til at finde den og ødelægge min top, du gør. Yeah. Men det er den ikke må ødelægge det sjovt. Nej, jeg vil. Nej. Simba! Jeg kan godt lide at ligge her. Løvernes konge om igen. Ja. Det er bare, der er din Nala. Eller hvad er det, den hedder? Sira. Nej, det er Nala. Nej, men det er barnet. Kiara. Kiara, der var den. Kiara. Disney. I love it so much. Kiara. Faktisk, der er en ny serie, der hedder The Lion King, The Lion God. Ja.
Den kommer på. Hejren. Jeg kan godt lide at være her. Jeg får lov til at krasse ting, jeg får lov til at lave huller, så fælder. Nu kommer Chillers. Se, best friends forever. Nej, vil du hellere over til mig. Det kan være ondt. Chilla, du er fuld af alt. De er ens, de er begge to møgbeskidte og fælder af helvede til. Jeg tror godt, det er godt nok, du har fundet af. Hylder den stadigvæk?